velkommen til. Der kommer en ny opdatering og det hemmelige sted, man ikke kan se på kortet. Helt nyt wifi guide, som der kan flere forskellige ting. Gratis ting, man kan låse op for, hvis man har battlepasset. Så husk at se videoen helt til slut, så du ikke går glip af noget som helst. Er du på udkig efter en ny computer, så laver Shaka med nogle af de fedeste PC'er og har en kæmpe udvalg ind på deres side. Med koden GoldenJPC får du 300 kroner rabat på en custom PC. Ikke nok med det, så med koden GoldenJGear får du 25% på Shaka-Mings egne mærker, som er alt lige fra tastatur, mus, stol, skærm og mere nu. Optimer din spiloplevelse og tag det til det næste niveau på Shaka-Ming.dk. Og til at starte med, så hvis vi åbner for, ja, vores quest en gang, og så går herop, så her der er vi altså, ja, nogle af de quests, vi skal klare. Hvis vi så samler en, ja, victory crown op, så får man altså, ja, en emote, altså flere forskellige ting her. Men hvis vi går tilbage igen, så skal vi faktisk hele vejen derop til, og altså der er det hemmelige sted der, eller hemmelige ø, ja. Der er altså en teaser til Avatar, som kommer ind i foran den 12. april. Og ind i den der kuppel, der kan man faktisk også se, ja, nogle af tingene fra Avatar. Jeg kan selv se det Avatar, men lad os prøve at komme hen og, ja, tjekke ud en gang. Så hvis jeg sætter en marker, ja, og så går ind på mappet, så kan jeg se, man kan slet ikke se det heroppe. Altså, jeg er lidt mystisk, men jeg er ikke alene, fordi jeg en til, der lander der. Hvad lander du på? Hvad lander derovre? Tager vi SMG'en der. Hvor smider du så hen? Her er du. Okay, nice. Det var første kill. Og den dagen, der havde en krone. What? Så når vi tager den, så klarer vi. Ja, en af de her talentes der. Så har vi allerede fået den der emote. Hvad har vi her? Har et big shield. Den er grøn, den tager vi også. Du skal altså bare lige få den der waterbending med, fik. Fordi på den der kan man altså flere forskellige ting. Og er den her? Nej, men der er en shotgun. Selvom jeg ved ikke helt, om jeg skal tage en Frenzy eller den her pump her. Frenzy shotgun er nemlig også rimelig god, men jeg pumper også meget rart. Lidt forskelligt, hvad jeg tager. Der var et til Big Shield, for vi er fuld liv nu. Og hvis vi så går herop til den der iskubbel der, så ind i den, der er der altså to figurer. Men inden jeg viser det, så er der altså også lige en rare test heroppe. Og den er der altid. Det er faktisk en lille en. Den skal jeg så meget af. Så den stopper vi. Den har den der strum mag på. Okay, sindssygt. Men den der kan jeg altså se i. Der er to karakterer fra Avatar. Og jeg mener, den ene det er Aang. Jeg er ikke helt sikker. Og så den anden det er Appa. Det der er dyr der. Så det bliver altså spændende, når det kommer ind i. Jeg får da den 12. april. Vi mangler stadig at finde det der. Ja, Mific der, det har vi altså ikke fået fundet. Og solen rykker også lige om lidt. Og den har vi selvfølgelig ikke herude. Så er vi også rimelig langt væk. Så skal jeg lige løbe ud og tage testen derude. Nah. Jeg tror, det er altså lidt for langt væk. Så vi har desværre ikke fundet den der Mific endnu med den. Så her er der altså der er tre launchpads, og der er en launchpad her. Så er en derude og derovre. Så man nemt kan komme væk herfra. Så det er meget smart lavet. Men i stedet for at tage derover til, så tror jeg faktisk, vi tager ind til, ja, øen der. Og så kan vi tage op til de der vindmøller. Og så er vi heldige at finde den nye Mific deroppe. Please, kom så. Jo, der var den heller ikke med den. Der var flere minis. Der var Big Shield. Det vil da også godt tage med. Jeg tror, det var alt ude her. Så tager vi toilettet. Og skulle bare han komme over til de der vindmøller. Lad os se engang. Ja, det gjorde vi. Kom så. Nope, var den heller ikke. Jeg føler, der er rigtig mange af de der DMS der med den. Dem kan vi ikke bruge til noget. Så det er bare omgang. Så skal vi få lootet endnu flere test. Er den faktisk. Det er sindssygt. Så tager vi den med. Storm kommer også, og det passer perfekt. Det ser sindssygt cool ud, når man... Jeg har det her Mific her, fordi man får sådan en vandcirkel rundt om sig. Så skal vi lige åbne de her to test. Næsten inden i næste zone. Så det kan vi godt lige gøre. Der var flere shockwaves. Det man så jeg kan med det her Mific her, der er altså flere forskellige ting. Og den ene ting, der er, at man kan skyde med dem sådan her. Og der skyder den sådan tre skud af sted ad gangen. Sådan lidt ligesom en burst. Og så gør den altså 22, eller så er det 28 skade per skud. Ja, det finder vi ud af. Og så den anden ting, man også kan med det, at hvis jeg hopper ned i vandet, så hvis jeg nu havde under 100 liv, så ville jeg hele når jeg var i vandet. Så er det altså også rimelig smart lavet. Så hvis vi bliver low, så kan vi faktisk heal med det. Lad os prøve at se, om vi kan finde nogen at bruge det på. Og hvis vi så åbner quest en gang, lad os se, hvad vi så mangler klar. Vi skal bruge nogen. Ja, guld bare. Ja. Og så skal vi op på toget. Det er en anden slags vægt, altså helt derovre. Og så skal vi hyre nogen. Jeg karakterer, der står rundt omkring. Men lad os prøve at bruge noget guld. Og så lige få farvet match, fordi det får vi helt sikkert brug for. Og der holder faktisk også en bil, den kan vi da godt lige tage. Så prøve at køre derop til det hus der. Se om der skulle være en vendingmaskine, hvor vi kan bruge noget guld. Ser sådan ud på kortet i hvert fald. Den er derovre. Og så skal jeg altså bruge 1500 guld, så jeg skal altså lige bruge nogle penge her. Der har vi 200. Vi har altså brugt 800 guld nu. Og så har vi 4 den der. Så har vi brugt 1200 guld. Jeg ved ikke, kan vi købe nok her til? Vi har så brugt nok. Jeg tror det ikke, fordi du kunne højst købe 20 af dem mere. Så nu burde vi have brugt 1400 guld. Lad os lige tage den i bilen igen, og så bare køre hen til Grand Glacier. Og er der en vendingmaskine? Nope. Er der ikke en palle, så jeg står lige her. Er der en karakter herinde, vi kan snakke med? Hvor vi også kan bruge noget guld. Og har faktisk været en. Og lad os se en gang. Vi kan faktisk tage en rift. Fordi jeg sniper den altså. Ja, uden kan man ikke købe. Så vi tager en rift, og så ses vi. Så der fik vi klaret en til challenge. Vi havde fightet dernede. Og så havde en fight derover. Så dog ikke ud til, de er der stadig. Nu er der en, der løber op på bakken der. Hvad er det der? Jeg bosser ud. Der skal vi så meget op på fight. Åh, nu bliver ramt hårdt. Han får 20 med den. Han blev også lige sniper en. Der skal lige faktisk nogle minis. Okay, super. Kommer en spiller. Ja, det er en PC, ser du til. Gå væk med jer. Så skal vi prøve at bruge den her. Men hvis alle tre skud rammer, kan det faktisk gøre noget rimelig godt damage. Og det er når du sidder. Hvad så? Please. Op for 44, 22. Okay, nice. Nu skal altså også lige ud. Super. Så kan vi nemlig tage de kort, og så kan vi gå ned og fight dig bagefter. Så
regne med kortet. Og så havde du også et bæksel, det skal vi også lige have poppet. Det ligger altså hernede. Lad os lige skynde os at få poppet det, så vi får næsten fuld liv. Nice. Hvor fik jeg så langt mit våben henne? Det er næste gode spørgsmål. Der. Hvor kommer I nu? Jeg skal lige have den der med. Det var endnu en kælde. Ja, der tog vi faktisk det, vi skulle op på. Lad os prøve at se noget. Jeg fandt ham, der sidder herovre. Men mindre du er taget væk. Du kan godt se sådan ud. Yep. Altså, ikke en her mere. Der er lige foran. Og så. Der skal vi lige lade. Please. Nice. Første kælde med. Er det her med, fik her? Godt er det vejen. Ja, jeg med den. Altså, det kælde er et kælde. Ja, når man har brugt meget af det her vand her. Så hvis jeg bare, jeg skyder løs nu. Så der er ikke lige så meget vand, der sådan er rundt om en. Det er meget fedt lavet. Så hvis man lige, jeg lader en gang, så får man alt vandet tilbage igen. Men vi kan faktisk prøve at gå ned og, ja, hele vand. Ren til der. Altså, jeg vil sige, når alle tre skud rammer, så gør den sindssygt meget skade. Fordi et skud, altså er 22 skade. Så hvis jeg rører vandet nu, så burde jeg hele. Yep, det gør jeg også. Det er altså, fordi jeg har det her mythic her. Så det er ret cool. Så har vi 100 liv. Og se, bunkeren, den er også åbnet derovre. Så der kan vi også lige prøve tår til. Fordi en krog af jer, det er at give det fedeste at have. Og en anden ting, man også gør med det her mythic her, det er, at man svømmer hurtigere. Så i forhold til, når man ikke har det, så svømmer man langsommere. Og en, der er skudt efter mig. Du er rimelig færdig. Og lige et til skud. Nice. Vi skal altså hen til den her bunker her. Hen er lige få. Vi kunne godt have rundt af. Det ville ikke være så fedt, hvis der sad ind herinde. Er ikke lootet. Perfekt. Så er det også der looter den. Og faktisk en bedre AR der. Så lad os tage den. Nu er spændende her. Der var flere shockwaves, men vi har allerede 6. Så skal vi bare lige have nogle våben mods på. Det er meget hurtigt klaret. Sådan der. Og drumback, det har vi. Det eneste mangler, det er faktisk lige et mixel. Det var der ikke noget af, desværre. Så det må vi finde et andet sted. Vi fik du heil. Super. Det var perfekt. Det var lige det, vi manglede. Så tager vi minister med igen. Og så er det ellers bare op til Yadud Island. Du er hende der foran. Du blev rimelig godt laseret. Jeg føler, der er lidt mange AIs i den her lobby her. Jeg aner ikke, hvorfor, fordi så mange plejer der ikke at være. Men ja, det er altid fedt med mange kills. Men det kunne være så fedt at få en sindssygt tæt fight lige om lidt. Det er så klar til. Har gode våben, har shockwaves, full mats. Der blev øen taget. Så lad os prøve at tage op til den. Selvom zonen er faktisk ved at rykke ind, så det måske er dumt at tage det op. Ellers så kan vi blive hernede, indtil ham, der er deroppe, at vi rotere. Vi gør nu. Kom herfra. Lidt tæt på, men jo 19. Det er godt nok svært. Jeg tænker, vi går ud og jeg tager den der rift der. Ind i riften. Så lad os flyve efter ham. Lande altså derop. Så skal vi ud og få vores guide ud her. Og det er lavt til jorden. Så kan vi hurtigt i top. Altså ikke så smart det der. Det er gratis kill. Jeg rammer ikke. Kom her. Nice. Du får altså ikke lov til at slippe væk på den måde. Men at bruge de der vinger der, det er altså ikke så godt. Men du har en guld en. Sådan tager vi. Så vi også ned på, der kun er tre andre tilbage, og vi har altså 8 kills. Og der er en med medaljer den her vej her. Der er faktisk 2, der er medaljer. Okay, det bliver en spændende fight, vi skal hen til nu. Vi kan altså i gang helt derovre. Jeg skyder med den her derovre til. Jeg aner det ikke med den. Lige så godt prøve. Og der døde den ene altså. Det var ham, der fightede derovre. Så nu er der altså en person, der har alle medaljer. Vi ser på kortet, hvor ja, lille den der cirkel er. Den er mega lille. Hun er derovre, tror jeg. Yep. Altså ham der. Både ham, og så er der altså en anden tilbage. Hvor den tredje person er og løber rundt henne. Det aner jeg ikke. Vi er bare helt derovre nu. Lad os lige prøve at se, om jeg kan finde den tredje person først. Det skulle her omkring. I hvert fald fodtrinne. Hvor er de der? Så er der altså en tilbage af den person, der har alle medaljer. Så det bliver en sindssygt fight, vi skal have nu. Er under os. Og så. Ej. Jo. Han får 70. Okay, så. Han får 60 cracket. Det er min. What? Hvor blev du af? Det var så forvirrende. Jeg var så god til at løbe væk, kunne man sige. Men til gengæld har jeg også gjort noget rimelig godt damage. Hun har faktisk droppet en af medaljerne, kan jeg se. Så hun tager væk nu. Jeg kunne have taget helt derover. Okay, så lad os lige gå ned og samle den her medalje op. Den er der. Nice. Så har vi en medalje. Det er altså ja, speedmedaljen, vi har nu. Hun har altså taget op igen. Ej, du trykker fall damage. Men du har en sniper, så det skal vi passe en lille smule på med. Du står altså derovre bag ved den der pæl der. Jeg har godt set dig. Men jeg tror ikke, du ved, at jeg har set dig. Skal vi prøve at gøre sådan der? Det var fedt nok, hvis jeg lige havde ramt med den. Det var desværre ikke. Næste zone er faktisk tilbage igen, når vi krydser ned og tager lidt af medkættet. Lad os lige få gjort det. Og lige få de 18 liv. Og få trin meget tæt på. Han får 23. Hvad er det med at flygte frem og tilbage hende der? Næste zone går videre den her vej her. Hun sidder til den der boks nu. Jeg ved ikke, om hun ved, at jeg er ved at træde her. Tror jeg ikke. Han får 70. 23 hvid. 28 hvid. Altså, hun kan snart ikke have sindssygt meget healing tilbage. Hun har både fået poppet Vinny så big nu. Kom så.
Ej, det er så svært at ramme med de her dashes der. Næste zone går videre frem, og hun er meget heldig. Lad os se, næste zone igen, den går videre bagud. Så hvis vi kan komme derhen side, det kunne være sindssygt godt. Men altså i busk nu, der skal jeg sjove nu. Yay! Fis! Ramt hårdt. Du er færdig nu. Yep. Selvom du havde alle de der tre medaljer, så er det altså jeg også, der vinder. Så mange tak for lige at give os den ene medalje. Det var sødt af dig. Og hvis du kunne lide videoen, så skal du give en kæmpe stor like. Og det er bare at sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.